Hej ud, det kom Kina, og velkommen til Outbreak i Roblox, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god, og temaet er lidt over det hele endnu, og også Outbreak handler om, at verden er gået under. Der er en, der er blevet til en zombie, og vi skal søge, ja, vi kan prøve at flygte, inden han gør os alle sammen til zombie, ikke også? Du kender det fra Piggy, du kender det fra Baker, du kender det fra alle de andre spil, ikke også? Men det her spil er forholdsvis nyt. Der er lige kommet et chapter 2, så jeg tænker, at vi skal starte med chapter 1, ikke også? Fordi så gennemfører vi ligesom den, og så tager vi chapter 2 lige bagefter. Oh yeah, Robin Monopol. Jeg ved ikke helt, om han er død, eller om man bare står her og ser mærkeligt ud. Men prøv lige at se. Zombierne, ikke også? De ser mega fed ud. Prøv at se den her zombie. Er det ikke en fed zombie? Der stikker knogler ud der. Der man kan se, at det er en cool zombie. Nu siger det bare lige. Det der er en cool zombie. Men der er 30 sekunder tilbage. Og inden vi for alvor går i gang med dagens video, så har vi... Jeg havde givet det. Det var vist allerede godt, ikke? Altså, vi har en gudfan mere, vi skal byde velkommen til på kanalen. Og det er ingen ringere end Nynne Rosenhagen. Rosenhagen? Rosenhagen. There we go. Nynne, du har valgt at blive gudfan på kanalen. Og god Nynne, det skal du bare vide. Det er jeg kæmpe, kæmpe, super glad for. Det sætter jeg kæmpe meget pris på. Det skal du bare vide, ikke? Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og hvis det er, vi finder en zombie, ikke? Så kalder vi den for Nynne. Vi stemmer på hospitalet. Please. Please, hospitalet. Jeg er helt ny. Loading hospital, there we go. Så kan vi altid tage chapter 2 bagefter, når vi lige har gennemført chapter 1. Der er ret mange, der spiller det her lige nu. Jeg tror, der er sådan 2 eller 3.000, der spiller det lige nu. Hvilket er ret mange for et hver Roblox-spil. Så det er ligesom add-up med, vel? Der er 300.000, der spiller det, men stadigvæk også. Vi skal have strøm på generatoren. Oh god. Det er Robin. Robin is the one. Så vi skal altid passe på. Robin er sindssyg. Okay, du er en overlevende. Vi skal klare en masse opgaver. Vi skal flygte, inden han fanger os. Bananana. Okay, vi kender det. Vi ved, hvad man gør. Du har fundet et rødt keycard. Det der, det er ligesom Piggy. Bare uden Piggy. Okay, kan vi åbne nogle døre? Kan vi gøre noget som helst? Der kommer lys derovre. Okay, det er en dør. Det er en dør. En så åben dør. Han har gjort en sådan en. Jeg har sådan en her nu. Okay, vi har sådan en her nu. En så åben dør. Hvor kan vi så bruge den her? Okay, så kan vi... Ah, det er fint. Det er fint. Det er fint. Okay, det er skønt. Det er super. Og han går derhen. Det er fint. Det er fint. Jeg kan bare derhen. Vi har... Nej. Jeg ved ikke helt, hvor han skal. Et tomt dår. Hvor kan jeg bruge den gule hen der? Okay, der skal vi bruge et eller andet for at åbne den der. Kontor. Okay. Hold nu. Et eller andet sted, ikke? Så kan vi bruge et gul kikker der. Det ser jeg på. Det kan også godt være, vi skal bruge det røde. Der var et eller andet med det røde herovre, var der ikke? Okay. Hold nu. Okay. Ups. Okay. Han har det røde om der. Åbn den der. Nej. Power room. Jeg har gjort det. Okay, jeg har åbnet den her der i hvert fald. Okay. Okay, dårlig idé. Jeg er okay. Bare fordi han hopper på mig, så betyder det ikke, at jeg ikke er okay. Jeg er okay. Jeg ved ikke, kan jeg gøre noget? Jeg kan så meget ikke gøre noget. Okay, uretfærdigt alligevel. Prøv lige at campe mig noget mere, mand. Okay, vi dør nu. Vi er okay. Yay! Nej! Jeg følte, jeg var okay. Lige indtil jeg ikke længere var okay. Hvad sker der med den? Først, har du set dig gøre med den her kniv hele tiden? Du er da sygt nederen. Okay, vi er okay. Okay, så vågner vi op igen nu. Nej. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hold op med det! Uretfærdigt. Nej, nu løber han. Op. Løb! Vi er okay. Vi er okay. Hvad vil du nu gøre, hva? Fjols. Vi vinder nu. Okay, han kunne bare gå igennem døren. Det var super. Vi er enige om, det er mig, der har åbnet den her, ikke? Oh, hvad var der? Der var den her. Jeg følte, der var et eller andet, vi skulle bruge. Hvad er det der? Hvad er syvsøren af det her? Benzin. Vi har fundet benzin. Det er ikke benzin. Det er heller ikke benzin. Det er benzin. Han har gjort det. Han har åbnet en af dem. Okay. Okay, du skal ikke sige, at jeg ikke gør noget. Jeg har gjort noget, ikke også? Nu skal vi finde et batteri sammen med hinanden. Okay, der skal vi bruge den. Havde du ikke? Du har den lidt af. Okay, du har den lidt af. Det kan jeg godt se. Hvordan skal vi... Hold op. Du får ikke med alt det der. Du kan ikke komme derhen. Jeg ved ikke, hvor han er henne lige nu. Der er lige meget. Vi er herinde, ikke også? Vi er herinde. Der er dejligt. Der er skønt herinde.
Ja, den vej kan vi komme. Okay, hvis vi prøver at tage den der. Lidt i tvivl om den kan noget smelt, den er. Hvis vi kan jeg komme ind med den her, for eksempel? Vi kan komme ind med den her. Okay. Denne her. Skal vi bruge den her, tror jeg? Jeg tror nok, vi skal. Skal ikke sige, at jeg ikke har set synes, at jeg har spillet det? Okay. Sådan der. Vi har gjort noget. Vi skal bruge noget mere. Der var noget mere derinde jo. Den der. Det grønne kort. Vi har det grønne kort nu. Vi har det grønne kort nu. Easy peasy. Det var hernede, ikke? Det var hernede. Det var hernede. Okay. Okay, rolig nu. Jeg tror, vi skal bruge mere benzin, egentlig. Hvor godt var det der? USB-pinden! Vi har fundet USB-pinden. Den er super vigtig, ikke også? Den kan vi bruge til at gå... Okay, en USB-pind skal være her. Det er... Okay, vi skal to... Vi skal bare bruge to benziner mere. Alright. Det orange kort, synes jeg lidt, vi har fundet en gang. Gå væk. Gør en... gamer! Orange kort er der, ikke også? Orange kort er der. Så vi kommer herhen. Hvor nu? Jeg ved ikke, ingen af hvordan han. Han har gjort det. Sådan. Han har gjort det. Nu er vi heroppe. Der skal vi bruge en hammer. Oh god. Please lad mig finde et eller andet. Et eller andet fedt kunne være fedt. Ikke også? Hvis vi finder et eller andet fedt, så kunne det være mega fedt. Vi skal bruge de samme kickarts igen og igen. Vi skal bruge det lilla heroppe. Ikke også? Ham den anden havde det lilla. Så spørgsmålet er, hvor han har det hen nu. Okay, her kommer vi ned igen. Okay, det er finere. Det er finere. Okay, det er finere. Vi skal bruge det lille kickart. Hvis ikke ham den anden hjælper, ikke også? Sig det bare. Jeg siger det bare lige, så kommer vi ikke til at vinde det her. Hvis ikke ham den anden giver den op med og åbner et eller andet. Hvis jeg bruger det lille kickart. Vi skal bruge det lille kickart. Så sagt. Så sagt. Jeg er ikke sikker på, er det her den... Jeg ved ikke, hvor vi kommer ind her. Yes. I tog dem. Okay, lille kickart. Anyone? Er nogen, der har set et lille kickart? Fordi et lille kickart... Det kunne bare være skønt. Det kan være alle steder. Der er det røde. Ja, ja, ja. Det kan være alle steder. Det er nok hernede, tror jeg. Tror det er hernede. Det kunne godt være her. Det var ikke der. Det kunne også godt være herinde. Det kunne godt være herinde. Det var ikke den. Har du fundet det? Du har fundet en dunk benzin mere. Very nice. Grøn keycard. Huh. Vi vandt. Gjorde det? Jeg tror, vi vandt. Det lykkedes os. Og samle benzinen. Og... Lad os give tiden ud. Jeg så det ikke. Giv tiden ud. Nå, nu tager vi altså hangaren. Vi har gennemført den her. Vi har gennemført chapter 1 nu. Ikke også? Så muligvis giv tiden ud. Jeg er lidt i tvivl om tiden gik ud. Hvis du lige skriver et kommentar ned der om tiden gik ud. Ikke også? Så skal vi ikke købe... Game Pass. Vi skal have dobbelt op på chance for at blive infected. Skal vi ikke? Yeah. Yeah. Nu har vi... Burde vi have dobbelt op? Jeg ved ikke om vi har det. Loading hangar. Sådan. Vi loader hangaren nu. Vi loader hangaren nu. Velkommen til hangaren. Okay, vi har godt nok fået nogle rapporter om, at der er lidt zombier på vej, ikke også? Men bare roligt. Hvis vi får det her fly til at virke, så kan vi alle sammen ikke være i det. Men nogen af os skal være i det, og så flyver vi videre. Held og lykke, civilister. Vi kunne godt være... Okay, det var vi så ikke. Det var vi så ikke. Vi står den gode, ikke også? Den gode. Du har en lille kikkert der. Det er fint, vi leder videre. Den blå skal du bruge herover. Okay, det var så ikke den blå, vi havde. Det er fint nok. Det er fint nok, ikke også? Hvis vi nu finder den blå, ikke, så kan vi åbne fire døre hernede og sådan noget. Jeg går den her vej. Jeg finder et eller andet fedt den her vej, jeg kan mærke. Okay, du fandt så en anden vej herop. Jamen, det er fint. Det, okay, så den vej, jeg kiggede, det var bare nederen. Okay, det var skønt. Det var skønt. Uretfærdigt alligevel. Okay, jeg har gjort noget med nu. Vi har noget benzin der. Vi kom ind der. Hvad gør det? Du har det orange kikkert. Vi skal bruge det blå mega meget. Okay. Hold nu. Indtil videre har vi hjulpet med absolut ingenting. Hvad er det der? This is nothing. Okay. Jeg hjælper ham. Hold op med at lukke døren på mig. Okay, nu har han så dræbt begge to. Det. Muligvis problem. Jeg ved det ikke helt, om det er et problem. Det er muligvis et problem. Jeg vil sige, om vi... Kan vi ikke finde nogle våben eller sådan noget, så vi kan forsvare os? Føler det, at det havde vi fortjent? Vi kan bruge det lille kigger der. Okay, en af dem, der havde det lille kigger. Kan han tage dem og gå med dem? Hå, vi kan redde dem der. Ah, det er ligesom flyet facility. Jeg ser det nu. Jeg forstår det nu. Okay, kan vi gøre noget? Vi skal bruge en kode for den der. Okay, du har den der. Hallo? Ses, vi har fundet propellen. Nej! Det er ikke noget problem. Hvad sker der nu der? Det er uretfærdigt, vil jeg bare sige.
Okay. Hvem skal redde Skimkin? No camping. Man må ikke camp. Det står der. Man må ikke camp. Han camper. Ja. Yeah. Okay. Hvem redder så Skimkin? Hvor lang tid har vi? Yes. Yes. Vi gjorde det. Lilla kikkert. Lilla kikkert. Der er det blå kikkert. Vi skal sygt meget bruge det blå kikkert. Okay. Okay, okay. Tilbage igen. Fordi helt nede ved starten, ikke også? Der skulle bruge blåt kikkert 200 steder. Herinde for eksempel. Yes, sirs. Herover også for eksempel. Yes, sirs. Han har gjort det. Han har. Så vi kommer herned. Det hjælper helt meget. Hvordan kom du herned? Jeg lige åbner det hele. Der er sådan en her. Benzindunk. Tror ikke, vi skal bruge den? Jeg løber op med benzindunken, ikke også? Hvis I alle sammen, vi har propellen nu, så mangler vi bare benzin, så kan flyve. Er det ikke noget, der er stil? Okay, rull nu. Det tror jeg skal på herover. Han har gjort det! Den kan flyve! Ses, mand! Vi skal bare bruge koden der. Vi skal bare have koden, så har vi gjort det. Hvis de flyver uden mig, ikke også? Så bliver jeg sur. Okay, vi skal bruge en kode. Hvad laver du der på flyet? Okay, han er lidt givet op, vil jeg sige. Jeg tror lidt, han er givet op. Kan der være en kode her? Den er lukket, der kan ikke komme ind. Jeg tror ikke, der er noget herinde. Vi skal finde koden. Okay, det er et problem, det der. Det er et issue. Exit. Har vi tjekket det herinde? Har tjekket det herinde? Hvor kan den være henne? Kan den være... Hold op. Kan den er der. Okay, vi mangler kun at finde koden. Hvor kan koden være henne? Okay, hvor har jeg ikke tjekket den? Fordi jeg kan ikke... Der, hvor de andre tjekker os, det ved jeg ikke. Vel? Det ved jeg virkelig ikke. Så vi er nødt til selv at tjekke det hele. Jeg ved ikke, om de andre kan finde ud af at finde koder og sådan noget. Har han den nu? Jeg tror, han havde den nu hernede. Han har et eller andet. Please, han har koden. Han havde ikke koden, vel? Okay, fedt. Han havde ikke koden. De er alle sammen derinde nu. Du kan bare spørge, man får propellen i hovedet der. Det er meget cool der. Men hvor er koden? Hvad? Hvor er koden? Skal jeg godt droppe det? Skal jeg godt droppe det? Too fast for you. Okay, rolig nu. Hvor har vi ikke været henne? Har været henne derom? Kan der være en kode henne? Det var der ikke. Jeg tror ikke, der var nogen kode derinde. Okay, ikke nogen kode derinde. Det er fint nok. Det kan være mange steder nu. Vi kan sagtens finde den. Nu er vi hernede. Der, koden er altid hernede. Koden er altid i computerrummet. Det ved jeg. Nu tager vi den der. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge den til. Nu har vi den, ikke også? Det har vi gjort, det der. Okay. Vi har gjort det. Flyt gennem porten. Vi skulle redde det en eller anden. Det gjorde vi ikke. Ja, nu flyver vi. Okay. Så det var chapter 1 og chapter 2. Vi er nødt til at prøve en, hvor vi infekter der også, ikke også? Fordi nu har vi jo sådan lidt gennemført alle de chapters, der er, ikke også? Jeg har en win nu, kan I se det? En official win. Oh yeah. Så vi er nødt til at prøve en, hvor... Nu har jeg kun 27% chance for... Hallo? Jeg har købt den der, så jeg har... Jeg har den der. Unlock all weapons. Eller weapons. 9-5. Okay. Okay. Jeg ved ikke, hvad for en vi skal tage igen. Lad os tage hospital igen. Den her er lidt svært ved at finde rundt i. Sådan skal vi lige lære. Den her gang, nu vil jeg være infected, ikke også? Jeg vil flee the facility-agtigt, fange de andre. Det bliver crazy nu. The infected is Skimkin official. Oh yeah! Nynne, ikke også? Så er der mig. Nu viser jeg, hvordan man gør. Problemet er, at de hjælper hinanden med at slippe fri og sådan noget. Det stopper her. Det slutter her nu. Det kan jeg godt se. Vi skal fange dem alle sammen. Jeg ved ikke helt, hvor vi kan gemme folk herinde. Det er mig, der er infected. Yeah. Så det er ligesom flit for sig, guys. Capture survivors. Og skal vi imprison dem? Okay, you are infected. Jeg vil ud. Kan vi gøre noget? Vi kan hoppe. Okay. Vi kan ikke. Aha, yeah. Vi kan ikke dukke os. Okay. Capture all before. Det skal vi nok klare. Jeg tror, vi bliver sluppet ud 7:30. Og så er det slut. Så er det slut med ikke at være infected. Fordi så bliver alle de andre infected. Så er det mig, der er infected. Oh yeah. Er I klar? Sådan. Hvor skal du hen med den der? Hvad? Hvor skal du hen? Hvor? Der. Nej. Sådan der. Okay. Nej. Okay. Hvor skal vi gemme dem hen?
Det ved jeg ikke. Hvor har vi et sted til dem? Godt drop det der. Okay, vi prøver lige at slæve hende her afsted. Okay, vi kan se, hvor der er traps hen. Okay, jeg ser det. Der er en trap lige herinde. Hvis hun vågner op nu, skal jeg fuldstændig mig. Hun vågner op der. Okay, men vi kan se, hvor der er traps, når vi stræber dem. Okay, de er allerede fuld gang med at vinde. Hvor skal den? Der er en tan. Tan. E. Drag player. D'er. Hvor er den? Nærmeste trap, nærmeste trap. Okay, jeg tror, den er vej. Nærmeste trap herovre, ikke også? Herinde. Det er en trap, det der. Det er en trap. No camping. Skal jeg nok selv bestemme. Nej. Okay, fortæl mig lige, hvorfor jeg ikke fik den begge to der. Det føler jeg lidt. Bare mærke det. Det må bare sige. Jeg føler lidt, jeg ramte den begge to. Ja, nu tager vi ad med mig her. Du er nu fanget. Og du ryger hen. Sådan. Så kan I bare prøve at redde ham. Hvordan kan de slippe dem så fri så hurtigt? Det giver da ikke nogen mening. Hvordan kan de slippe den fri? Okay. Sådan. Du er nede nu. No camping. Jeg er da nødt til at campe, mand. Hvordan skal jeg drive ham der? De mister liv helt vildt langsomt. Gå væk, bliver der sagt. Gå væk. Jeg går snart amok. Okay, drag player. Trap player. Kom der. Så sagde vi trap player. Hvordan skal jeg dræbe alt det mere? Det giver ikke nogen mening. Okay. Du er trappet. There we go. Du er trappet nu. De mister liv helt vildt langsomt jo. Du bliver trappet her. Det er. Du kan godt droppe det der med vunder. Drag player. Det er. Kan I se det? Nej, hvor skal du hen? Hvordan i alt syv, Søren? Hvor skal du hen? Okay, jeg går snart nok. Hvordan? Nu er det med din tur til at være trapped. Det er. Har jeg fanget nogen? Mega vej. Hvor tog du hen? Hva? Hvordan slap ham der fri? De kan gøre det, mens de er nede. Kan I se det? Selvom de er døde, så kan de stadig... Okay, vi er nødt til at campe ham her. Til at dør. Der er ikke nogen anden mulighed. Jeg kommer. Trap. Hvor er det uretfærdigt der? Hvor er det sygt uretfærdigt der? Det er... Hvor skal du hen, mand? Hva? Trap? Okay, jeg har to fanger nu. Jeg har én fange. Okay, jeg troede, jeg havde to fanger. Jeg tror muligvis stadig, jeg har to fanger. Jeg har stadig to fanger. Hva? Hva? Nope, blev det sagt. Trap? Sådan den der. Okay, vi har tre fanger lige nu. Det går meget fint. Det er. Det er vildt irriterende, de kan det der. Sådan der. Okay, men det handler om at få gjort skade på dem nu, ikke også? Vi får bare gjort skade på dem. Så langsomt, så skal nok dø. Sådan der. Hvordan? Tager vi den ene af dem? Vi tager dem en af dem, du har sagt. Hvor skal I hen? Se, de kan ikke løse opgaven, når de også samtidig gør det her. Så vi vinder. Ah, nej! Ikke så godt. Det er fint nok. Fordi de bruger helt vildt meget tid på det her, ikke også? Og det betyder, at jeg vinder. Nej. Fordi de får... Nej. For de får ikke løst opgaven. Det er genialt, det her. Kom her. Muligvis får de stadig løst opgaven. Jeg er lidt tvivl. Du kan bare prøve. Der er den der. Så har vi dig. Slæver herind. Kom der. Ej, han slap fri. Crap. Okay, han slap ikke fri nu. Trapped. There we go. De slipper hele tiden fri, mander.
Sådan, ham her, han er mega irriterende. Ikke også? Ham her, han er god. Ham her, han er god. Oh god. I kan tro om, kan I? I kan mega meget tro om. Hvor tror du, du skal hen? Dø hende der. Hun er sygt nede. Okay, der forstår jeg ikke, hvorfor hun ikke døde der. Trapped. Jeg kan se, der er nogen af dem, der har mistet meget liv, ikke også? Nej. Nej. Hvor skal du hen nu? Hvad? Hvor skal du hen? Hvorfor kan jeg ikke ramme hende der? Hun er mega nede. Nej, det er vildt, jeg tager det. Luk den der, luk den der. De har kun 1 minut og 30 sekunder nu. Nej. Jeg har fanget hende her nu, ikke også? Sådan. Drag player, drag player. Drag player. Drag player, det er. Trap. Sådan. Sådan. Nej. Ah, de prøver. De prøver virkelig. Det lykkes ikke. Nej. Det lykkes ikke. I er fanget. Vi har fanget 3 nu. Vi mangler bare ham her. Jeg ved ikke, hvor han skal. Han er fedt. Han slipper de fri. Jeg glemmer alt om det. Vi skal få lidt flere traps. Vi har ikke nok traps. Vi har slet ikke nok traps. Sådan. Nej. Der. Vi har 4 fanget lige nu. Game over, man. I did it. I did it. Vi vandt. Comkeen official. For the win. Ja, sådan man vinder, ikke også? Fordi så kan de ikke finde ud af, men vi tager, vi skal lige have hangers, ikke også? Fordi så bruger de altid en prøve på at redde hinanden. Så vinder vi sådan. Ikke også? Så vinder vi bare sådan. Alternativt skulle de prøve at løse opgaven. Ja, altså jeg er ikke 100% sikker på. Jeg føler lidt, vi vandt. Det tror vi vandt. Lad os antage, vi vandt. Nu er der en lille chance for, at jeg bliver infected. Men okay, nu har vi altså styr på det her, ikke også? Nu har vi crazy meget styr på det her. Oh yeah. Oh yeah. Okay, det er WWE Super. Super raid. Okay, okay. Så alle sammen mod ham. Ikke også? Nu holder vi alle sammen lige med Comkeen en gang her. Det var bare lige at sige. Velkommen til hangaren. I er allerede tilbage. Jeg forstår det ikke. I flygtede sidste gang. Ja. Yeah. Okay, vi har fået en lille fly til jer, ikke også? Så hvis I lige finder propellen, den her ved jeg ikke, hvor han og noget benzin, så kan det bare være pikafedt. Så flyver den. Lilla kigger. Jeg har lilla kigger. Allerede nu, vi er fuld gang. Allerede nu er vi fuld gang, ikke også? Lilla kigger. Det kan vi bruge alle mulige fede steder. Ikke lige her åbenbart, men alle mulige andre fede steder, der kan vi bruge det. Ja. Det er meget fedt det der. Det er en fed lød. Okay, vi skal finde det blå kikkert, fordi det blå kikkert, det kan vi bruge endnu flere steder. Den er en. Okay, ruller, ruller. Vi kan også lige tage den der. Det er, for så kan vi lige fylde den der. Åh nej! Det er fint nok. Det er fint nok. Det er fint nok. Jeg har allerede fyldt benzin på. Hvor skal den, mand? Jeg har den der igen. Du kan ikke kravle. Jeg kan ikke klatre. Okay, ingen ved, hvor vi skal bruge den her. Du har det gul. Du har det gul. Det er fint. Det er fint. Han har det gul. Den gul skulle vi bruge. Det har jeg glemt. Har vi brugt? Hvor? Skal bruge den gul herover, tror jeg. Her. Gul herover. Kom nu her. Du skal bruge den gul herinde, mand. God freaky. Vi skal bruge den gul herinde. Ja, lige præcis. Sådan. Du skal ikke hoppe på mig. Godt, godt det der. Så er vi herinde. Så er vi herinde. Der er det blå. Han har fundet det blå, ikke også? Der er noget mere derinde. I skal gå derind og tage den der er der. I skal ikke bare følge efter mig. Der er en ting mere derinde, mand. Okay, rull nu. Nu tager vi ud. Så åbner vi lige de blå der her. Der er 2 nemlig. Yeah. Der er den der. Så er der den her over. Og så går vi til. Nej. Vi er okay, vi er okay. Så går vi tilbage og tager den ting, der var der. For jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt de tog den. Jeg tror måske, de ikke gjorde. Nu går vi tilbage og ser det. Jeg ser, de tog den ikke. Nu har vi den. Har vi den. Det er fint nok. Det er fint nok. Håller lige døren der. Hvor skal vi så bruge den hen? Det var et eller andet sted ved en kran eller sådan noget. Var det herovre? Det var der. Nej. Se, der går rammer skidt. Okay, nu har vi åbnet porten der. Har vi været hernede? Vi har set været hernede. Jeg er lidt i tvivl. Jeg er hernede nu i hvert fald. Vi har været hernede. Så skal vi have fundet koden. Vi mangler kun koden nu. Koden ved jeg ikke, hvor de fandt den sidst. Nå, lige der, bare. Det er fint nok. Det er fint nok. Han er der, ikke også? Så fint nok. Nu har han fanget ham der. Der er ikke noget problem. Vi skal bare få noget koden. Og ingen ved, hvor den er hen. Ja, den kan være mange steder. Den kunne være der. Den var ikke der. Hvad er koden? Den er altid 1, 2, 3, 4. Eller den bare var 1, 2, 3, 4. Skal nok finde den.
Klart, glemt. Ej. Jeg lukkede døren. Han kan gå gennem døren der. Det er sindssygt. Okay. Vi har måske ikke rigtig undersøgt det her område godt nok. Det kan godt være her andet sted, ikke? Der tog så fejl. Det var den ikke. Den var ikke her andet sted. Det var også fint. Det kunne godt have været, ikke også? Det var den ikke. Det kunne godt have været. Men det var den ikke, kom igen. Okay. Hold nu. Er der nogen, der ved, hvor... Oh. Hvorfor følger du godt efter mig? Jeg vil ikke komme igennem. Okay, okay. Okay, vi har 4 minutter til at finde koden. Gørs. Det er ikke noget, vi ikke har fundet koden endnu. Der er et stykke papir her. Cloninator. Det er ikke den. Det er ikke den, mand. Okay, herinde. Ikke her. Vi mangler det røde keycard. Så vi kommer herinde. Er der nogen, der har set det? Ja, nu står han bare og kamerer dem. Det er fint nok. Det finder jeg nede med mig af. Rødt keycard. Vi skal bruge det røde keycard. Se det gule var. Det lilla er der. Det gule er der. Vi skal bruge det røde. Okay. Se, det går gammel skidt. Okay, vi skal bruge det røde keycard. Finder jeg hernede. Det kommer til at være hernede der sted, ikke? Ikke også? Det er langt. Der er nogen, der har lagt det her sådan et eller andet sted. Crap, vi skal bruge det røde kort. Nej, lige der, mand. Jeg vil stoppe, og så vil jeg skrive, hey, vi skal bruge det røde kort. Men det er som om, at jeg er ikke sikker på, at de andre forstår det. Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan gøre det uden at dø. Vi skal bruge det røde kort her, mand. Det kan du ikke, det der. Det kan du ikke, det der. Hvor kan vi have lagt det røde kort hen? Der er helt sikkert en eller anden, der har haft det. Og så har tænkt, det skal vi nok ikke bruge mere. Og det skulle vi. Nu har det blå. Det er blå ligegyldigt. Vi skal bruge det røde. Okay. Okay, okay. Okay, rolig nu. Rolig nu alle sammen. Det gule er ligegyldigt, det skal vi ikke bruge. Det lilla. Også ligegyldigt, det skal vi heller ikke bruge. Vi skal bruge det røde. Kun det røde. Where's the red? Vi skal bruge det røde. Hvad? Jeg har skrevet nu. Nu ved de det. Der må være en eller anden, der ved det jo. En eller anden må vide, hvor man har lagt det røde kort. I don't know, skrøn. Rødt kigger. Jeg føler, at vi har været alle steder nu. Det må jeg bare sige, også. Det må jeg bare sige. Jeg føler, at vi har været ever. Hov. Skal jeg hen? Skal den med det røde kigger? Kom nu! Crap, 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 crap. Crapmeisters. Kan det være despawnet? Kan det være forsvundet? For jeg tror ikke, det er der. Jeg er mega frustreret lige nu. Jeg tror ærligt talt ikke, det er der. Den har vi gjort. Okay. Kan jeg droppe det der? Too fast. Too fast. Okay, så har vi lidt balladen, ikke også? Har vi lidt balladen? Fordi Comkeen er blevet fanget nu. Og jeg siger det bare, ikke også? Jeg tror ikke, vi finder det røde keycard. God damn it! Hverken med eller uden mig. Det var bare at sige. Det tror jeg ikke, vi gør. Okay, rundt nu. Jeg er fri! Yay! Men vi har ikke fundet... Altså, uden det røde kigger, så er du lige meget. Vi har 37 sekunder tilbage. Vi har ikke fundet det endnu. Vi mangler det røde kigger. Hvor kan det være henne? Jeg gætter bare en kul. Jeg gætter på det 1, 2, 3, 4. Okay, det var bare at sige. Det er lidt mærkeligt, ikke også? Fordi jeg synes, vi har været alle steder, men der må være et eller andet sted, vi ikke har været. Et close the door. Der må være et eller andet sted, vi mangler. Og det er et rødt, vi skal bruge. Det er ikke fordi, vi har taget fejl af farver eller noget som helst. Nej. Et eller andet sted har vi overset et keycard. Vi kan ikke finde det, vel? Så nu vinder The Infected. Zombierne vinder. Men det gør ikke noget. Det gør ikke noget, fordi vi har allerede gennemført det en gang, ikke også? Så vi har jo vist, vi godt kan. Det var bare mere sådan en for sjov rundt, ikke også? Den tæller selvfølgelig ikke. Kun den, hvor vi vandt, de talt, ikke også? Men hvis du kunne lide den her video, og du ikke allerede har gjort det, så overvej lige at subscribe til kanalen og give videoen et like, så bliver jeg mega glad. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses.